Statsminister Lars Løkke Rasmussen og Venstre benyttede årets sommergruppemøde på Færøerne til at udfordre Venskabspartiet Sambandspartiet til landskamp på Thorshavn fodboldstadion. Statsministeren og den færøske lagmand Kai Leo Johannesen stod for taktikken i hver sin ende. Desværre for statsministerholdet holdt forsvarsskansen kun i få minutter, trods ihærdigt forsvarsarbejde fra blandt andet skatteminister Kristian Jensen. Alle knep blev taget i brug, herunder et storfilmet straffespark af miljøminister Troels Lund Poulsen. Som helt fortjent blev brændt på det skammeligste af Kristian Jensen. Færingerne kom også foran 2-0, før Venstre fik reduceret til 2-1. Men færingerne stillede med ikke mindre end 3 tidligere landsholdsspillere, som hurtigt øgede forspringet til 3-1 inden pausen. De trofaste tilskuere fra det danske hold var mødt talstærkt op og supporterede ivrigt deres hold, men der var også vaklende spore i gelederne. Jamen, vi synes godt. Der er kun 2 ting, vi skal gøre bedre. Det er angrebet og forsvaret. Resten fungerer. Resten, det er helt eminent godt. Det er det. Det er godt, ting, det, det er meget værd. Hvad synes I om kommentatoren? Jo, men vi synes, han gør en ihærdig indsats. Det gør, vi forstår ikke helt, hvad han siger, men vi kan høre, han gør en ihærdig indsats. Hvorimod linjevogteren, han var vi ikke helt tilfreds med. Men ham og vi, det lykker os nu at overdøve ham. Så vi kommunikerer bedre med dommeren end linjevogteren. Det går meget godt. Udfaldet af kampen blev et svigende nederlag på 5-2, og så var det tid til tredje halvleg i venskabelig stemning imellem de to hold. Sambal takker Venstre for kampen i dag, og det er længe leve! Hurra! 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 Jo, det er sjovt at vinde, altså. Når man spiller meget fodbold, så er det sjovt at vinde, men jeg synes, det var en fin kamp. Og der var mange af Venstrefolkene, som også har spillet fodbold før, det kunne jeg godt se. Men jeg synes, det er meget fint. Også det sociale i at være sammen på den her måde, det giver noget venskaber og sådan noget. Det synes jeg, at man skal sætte stor pris på. Jamen, vi tabte. Det var aldrig godt at tabe. Men jeg synes, vi tabte med æren i behold, og så tabte vi jo faktisk til Sambandsflokken, som jo er vores søsterparti, så det går nok endda. Og det er primært på Færøerne, man har opdaget det. Altså, vi satser på, at det ikke slipper for meget ud derhjemme. Man kan jo ikke være det bedste til alt, og fodbold, det er så altså ikke lige det, vi er de bedste til. Men så er alt andet.